For 22. gang blev der afholdt bolig- og livsstilsmæssigt i Lillebæltshallerne i Middelfart. Her var der mange muligheder for at blive inspireret til nye tiltag til din bolig, eller ting til at forsøge din og din families tilværelse. Hej, jeg hedder Janne. Jeg designer tøj, og det sælger jeg i hele Skandinavien. Jeg har faktisk lavet mit eget mærke og arbejdet i det i mange, mange år. Jeg laver rene varer. Det her, det er for eksempel fløjl, og det er ren bomuld. Og så laver jeg pasfasoner, der kan passe alle. Jeg har selv 11 butikker fordelt rundt i landet, hvor jeg afsætter mine ting, men sælger også ud til andre kendte butikker. Ja. Det er sådan set mit job. Ja, de er jo smarte. Ja. De er virkelig smarte. Det må vi simpelthen prøve med, ikke? Ja, det Det var pink. Nej, fint. Det må jeg sige. God smag. Tak. Ja. Vi kører jo det her koncept i 9 forskellige byer i Danmark og 2 i Tyskland. Og konceptet er det samme. Det er bolig og livsstil, sådan som man ligesom rammer alt inden for bolig, livsstil, mad, delikatesser og interiører og sådan nogle ting. Sådan så der er lidt for både herre og fru Hansen. Og hele familien. Nu har vi jo begyndt med noget lejehjørne i samarbejde med Bobbles. Så det vil sige, at nu kan man også tage det helt små med, og så stadigvæk få en god dag herude. Vores udfordring, det er jo lidt nu. Jeg har selv en datter på 6, og efter man har været sådan et sted i en halv time, så er de jo ved at eksplodere. Så gider de ikke at høre på mere, så det var egentlig for os at give forældrene et frirum til at få taget lidt damp af ungerne. Og så, så er der energi til lige at tage den sidste snak med håndværkerne eller udstillerne af en eller anden art. Ikke også? Og det her street food area, som vi står i, det er jo noget nyt, vi prøver på her i Middelfart for første gang. Og det skal man jo også vende sig til, at man kan lade leverpostejsmaderne blive i kendskabet til i morgen. Ikke? Og så tage dem i skole i stedet for, og så forkæle sine børn eller sin familie med at få noget lækker soul food, eller en gang burritos, eller hvad man nu har lyst til. Var der stor søgning i går her? Ja, det var det faktisk. Og så har vi jo faktisk en virkelig sød ung mand, som er 19 år og iværksætter og laver det lækreste håndlavet chokolade. Så hvis man skal have noget godt til aftenskaffen, så skal man skynde sig. Jeg startede for cirka 5 år siden, efter jeg boede i Schweiz i et par år. Så kom jeg hjem, og så havde det ikke rigtig noget at lave. Så begyndte jeg at lave lidt chokolade. Så solgte jeg et par julekalender til mine venner og familie på Facebook. Det er ret godt, og så blev jeg væk. Og så nu er jeg. Men du siger, for 5 år siden, der har du så været 14? Det er lige præcis. No. Så jeg har været andre år. Var du på kostskole i Schweiz, eller hvad? Nej, det var mine forældre, de havde ikke noget arbejde for det. Nej, okay. Så kom hvordan har du lært det? Du må da have været i lærer et eller andet sted. Ja, det meste jeg selv lært, og så har jeg været på nogle kurser nede på Kolds College i Odense. Ja. Hvor jeg har haft gode lærer. Hvor fint. Hvor producerer du? Har du et lille produktionslokale, eller hvad har du? Ja, produktion i kælderen i privaten, hvor jeg har professionel køkken og fødevarekorrigan. Så det er lidt småt, men der er plads nok til mig. Ja. Og så du er helt alene? Du har ikke nogen til at hjælpe? Jeg har min mormor til at hjælpe med at pakke nogle ting, men det er også det næste. Ellers laver jeg selv. Kan det løbe rundt økonomisk for dig? Det kan jeg godt. Jeg går i skole ved siden, altså det er bare et højt projekt lige nu. Ja. Men hvis jeg er i fuld tid, så tror jeg godt, jeg kan få det. For at imødegå de her energikriser, vi har, så er der mange folk, der er gået over til at bruge varmepumper i stedet for gas og olie. Og de findes i flere forskellige modeller. Hvis vi kigger herover, så kan vi se det, vi kalder en luft-luft-varmepumpe. Og de kan let monteres, de koster omkring 20.000. Og de tager ca. 60% af gasforbruget. Men det handler om, det er jo at få udnyttet strømmen, mens strømmen er billig. Så derfor har vi lavet sådan en lille styring, der gør, at hver dag kl. 13, der går den op og henter elpriserne på nettet, når de bliver frigivet. Så har vi lavet et program, der går ind og siger til varmepumpen, hvornår den skal køre, således at den kører, når strømmen er billigst.
Det vil sige, at det er med til at hjælpe ens egen økonomi, men også samfundet, og som ikke får de der store spidser på elforbruget. Så synes vi, at nogenlunde får glattet det ud. Så derfor har det to gode formål at gøre det på den måde. Det samme gør vi så med, når vi monterer solceller. Vi monterer forskellige solcelleranlæg. Og så kan vi gøre det, når solcelleranlægget har ekstra strøm, mere end det, man bruger i husstanden. Så normalt så lægger man det ud på nettet og sælger det som til øvrige naboen eller Føtex, eller hvem der nu bruger strøm. Men der kan vi så styre varmepumpen, så det er så at sige til varmepumpen, nu skal den varme ekstra op, så længe den har gratis strøm. Så har den en energilagertank, den varmer op. Således at når strømmen er dyr der fra 17 til 21, så har vi på varme på lager i sådan et vandbatteri eller en energilagertank. Og så behøver varmepumpen ikke at køre det, når strømmen er dyrest. Det vil sige, så varmer vi vandet op, når det er billigst, både varme vand til at vaske sig i, og så radiatorvandet. Så det, er på, det er sådan set ideen i det. Så det er et godt alternativ til de andre fossile brændstoffer. Det er klart. Jamen, konceptet er en drøm, vi havde fra da vi mødte hinanden for 10 år siden. Og det tog noget tid at realisere. Det er ikke helt så nemt, som man skulle tro. Men konceptet er, at man har et pusterum for to mennesker oppe i træerne, så meget det nu lader sig gøre, uden tv, uden distrahering, og så simpelthen tage en weekend, en uge, og komme ned på jorden og være der for hinanden, være nærværende. Det var konceptet, og det lykkedes. Har I prøvet det? Nyder I at være afsted, eller hvad? Nej, vi har ikke engang prøvet at overnatte endnu. Nå. Det var lejt ud for første dag, så vi har ikke haft mulighed. Hvor mange har I til udlejning? Vi har kun den ene i øjeblikket. Hvor er den placeret? Den er lige syd for Viborg, nede omkring Halsø området. Det kender vi udmærket. Ja. Efterskolen dernede kender vi også. Præcis, ja. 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 Det dernede. Jamen, hvordan er søgningen? Altså, fuld booket, siger du? Vi har jo ikke selv haft tid til at overnatte, så søgningen er forholdsvis stor. Der er rimeligt rundt på, har været indtil nu. Nu er vi nået ind i efteråret. Ja. Så er vi lidt i den, kan man sige, den pausedelen af året. Men jul og nytår, de er booket. Ej, hvor fint. De er booket. Hvornår startede? Maj sidste år. Det er fantastisk. Ja. Det er sådan et koncept, jeg godt kunne lide. Ja. Vi også. Ja.